Hun er mødt op her til EM i topform, ligesom Vanessa Ferrari, som vi her skal følge i øvelser på gulv, som jo er lidt af hendes. Hun er lidt af en specialist på det her redskab. Ja, jeg tør godt sige, at det her det bliver en underholdende oplevelse, og der er virkelig fart over feltet. Og dobbelt baglænssalto med dobbelt skrue. Det er benhårdt her. Det er allerhøjeste sværhedsgrad, vi ser her. Og en dobbelt baglænssalto med hele skrue nu som anden spring. Og så har vi de her stille passager i gulvøvelsen. Får lov at se lidt yndefuldhed, kan man vel kalde det her. Pigernes vedkommende. Hun er en meget, meget smuk gymnast, og jeg synes, når man lytter til musikken og ser den øvelse, der er sat sammen til hende her, så rummer den både den yndefuldhed, som hun jo har som gymnast, og også det temperament, som hun bestemt har. Ja, og virkelig en eksplosivitet, som er ud over det sædvanlige. Når en lille trippelskrue og så vi. Og her kommer der lige salto-kombination med en straks salto til sidst, straks foran salto. Og så... Hun er utrolig sikker i sin landing, og en meget, meget, meget svær pirouette, hvor hun simpelthen løfter benet helt op til ansigtet og holder fast i det. Det er, tror jeg, den sværeste pirouette, der findes i reglementet inden for kvindelig-gymnastik. Så er det sidste spring. Så lad os få en afslutning her. Og et smil. Nej. Jo, der var det. Flot øvelse af Vanessa Ferrari. Ja, jeg tror, man med rette kan kalde hende for den stærke